Jens Bertel Asgaard, den 1. september, der lukkede vores transfervindue, og der har været en del aktivitet i AC Horsens. Hvordan vil du beskrive vores vindue? Det har været rigtig godt. Det har jo stået vidt åben i rigtig, rigtig lang tid. Stort set halvdelen af den tid, jeg har været i klubben, har vinduet været åben. Så det er rart at få det lukket. Men vi er også rigtig glade for dem, der er fløjt indenfor i det vindue. Har mistet et par dygtige spillere. Både lidt erfaren, men også nogen, der virkelig var på vej frem og har vist sig godt frem, men har også fået erstattet dem godt med dygtige, unge, sultne spillere, som har masser af talent, som de allerede har vist frem, nogle af dem, men også et par erfarne herrer, som virkelig har løftet os og stadigvæk har et rigtig, rigtig højt niveau. Så det har været et rigtig godt vindue for os. Ja, hvis vi kigger på, vi har fået rigtig mange dygtige spillere, men hvis vi kigger på en af forstærkningerne, så er det Anders K. Jacobsen, der har en rigtig god historik. Hvordan er det lykkedes os at kappe ham foran andre og større klubber? Ja, det er et godt spørgsmål. Det her. Jeg har faktisk ikke spurgt ham om det efterfølgende, hvorfor han valgte os. Vi har bare været glade for, at det lykkes. Så det er jo med far for at gå og bilde sig selv ind, at det er fordi, at vi er den klub, han kunne se allermest perspektiv i. Men det håber jeg da, jeg tror det er, fordi at vi synes, vi er på vej i den rigtige retning. Og han kunne godt se sig selv spille en stor rolle her, samtidig med, at han også føler, at han kunne få noget ud af at være her. Ikke kun at bidrage, men at vi rent faktisk også kunne give ham noget. Og der har han selvfølgelig haft, der har vi haft nogle gode snakke, og han har selvfølgelig også budt ind til gennem nogle af dem, han kender, som allerede er i klubben, hvad det er for et miljø, vi har og forsøger at skabe. Og det har appelleret til ham. Så kan det godt være, hvis du spørger ham selv, at det er jo fordi, det er jo en klub, der var tættest på, så han ikke skulle køre længere for at komme til træning, det ved jeg ikke. Men vi håber og tror, at der er flere ting i det, de ting, som vi forsøger at udvikle og ændre og gøre bedre, som har appelleret til ham. Ja, som sagt, så er AK jo kun en af en strib dygtige spillere, vi har fået ind. Hvad er det egentlig for en trup, du har arbejdet med nu? Jamen, jeg synes, det er en trup, der er meget komplet i forhold til, at der for det første er god konkurrence på samtlige positioner, hvor der er rigtig mange dygtige spillere, der byder sig til, men der er også en god diversitet i truppen, hvor der er forskellige typer rundt omkring på positionerne, som kan nogle forskellige ting. Samtidig med, der er noget fælles for dem alle sammen, med at de mange af dem, rigtig mange af dem, har noget power og en masse fart, som vi har fået ind i truppen, som er måske den største omvæltning i AC Horsens sådan, den seneste tid, hvor man havde tidligere haft en trup, som havde rigtig meget duelstyrke, meget højde, hvor vi nu har fået rigtig meget fart i holdet. Og det har pyntet på vores spil, og det gør også, at vi er i stand til at gøre lidt flere ting, både med og uden bold, end vi har kunnet tidligere. Samtidig med, at vi forsøger for alt i verden at holde fast i at være duelstærkt, og også kunne spille bolde til dueller, og også skabe rigtig mange dueller ved vores presspil også. Så jeg synes, vi har fået en god blanding af en masse dygtige spillere, som, hvor er rigtig mange af dem har et stort udnyttet potentiale endnu. Ja, nogle af dem sender du i kamp her mod FC Fredericia, der er ubesejret i den her sæson. Hvad er det for en modstander, vi skal møde? Jamen, jeg synes jo, det er en modstander, der har udviklet sig rigtig meget her den seneste stykke tid, som er blevet væsentligt mere solidt i deres defensive udtryk. De giver ikke ret mange store chancer væk, som de måske har været kendetegnende ved tidligere, hvor det var meget åbne kampe, de spillede, så er de blevet mere kontrollerende mandskab. Også på den måde, at, altså i den forstand, at de har ændret til et system, som giver en god, solid base defensivt, og så er de nærmest blevet endnu dygtigere på deres offensive omstillinger, og spiller enormt hurtigt stadigvæk, når de har bolden, og dygtige til at finde rum på banen, både centralt og ud over kanterne og ned i bagrum også. Så det er et hold med mange dygtige spillere offensivt, som vi skal have lukket ned for. Så har vi selvfølgelig også kigget på, hvor de har nogle enkelte sprækker, som vi må forsøge at udnytte. Ja, det bliver et hold med selvtillid, der kommer her, Bertel, men det har vi i den grad også efter 4 sejre i træk. Hvad er forklaringen på den her gode stime? Jamen, det er jo, at der er jo ting, der begynder at sætte sig lige så stille. Vi har fået samlet den trup, vi gerne vil have. Det har taget lidt tid. Så har vi fået nogle vigtige folk tilbage fra skader, og nogle har vi fået lidt op i gear, fordi de ikke har haft det bedste forløb op til sæsonstarten. Nogle har været igennem corona osv. Og det ene med det andet gør, at vi står rigtig stærkt nu. Så er der nogle ting, der er tippet vores vej, som ikke tippet vores vej i de første par kampe. Fordi vi har holdt fast, vi har været vedholdende i forhold til de ting, vi kunne se, der virkede. Og bevaret troen og roen.
omkring, at det nok skulle gå vores vej, hvis vi holdt fast. Og det har det vist sig at gøre. Og det har selvfølgelig frigivet for hver kamp, vi har vundet, har det frigivet noget fornyet energi og optimisme, som har gjort os gavn til den næste opgave. Ja, hvad er det for en kamp, de her tilskuere herinde på Casa Arena, de kan forvente søndag? Jamen, jeg tror, det bliver en rigtig levende og medrivende fodboldkamp, for det er to hold, der rigtig gerne vil spille fremad, og som har dygtige spillere til rådighed i forhold til at gøre det. Og to hold, der har rigtig meget momentum. Så vi håber rigtig meget, set i lyset af, at vi er et godt sted, Fredericia er et godt sted, og at sæsonen er kommet godt i gang nu, at der kommer rigtig mange tilskuere og giver os alle sammen og hinanden en god oplevelse og virkelig løfter stemningen her på Casa Arena. Det har vi alle sammen brug for.